så derude, så kom vi sgu også lige til Wall Street. Her arbejder jeg jo til dagligt, fordi jeg har haft meget succes som børsmægler for et stort firma her i Wall Street, hvor jeg tjent masser af knaster. Og nu vil jeg fortælle jer lidt om kapitel 5.2. Jeg kom med. Nu skal vi jo snakke om realkreditobligationer. Bare kom med en gang. Yep. Vi skal tale om realkreditobligationer, og der foregår det sådan, at realkreditinstituttet de arrangerer aftalen mellem låntager og långiver. Og så hvis nu vi for eksempel siger, at jeg køber en obligation til 950.000 til en kurs 95, så får jeg faktisk renter og afdrag af 1 million. Så derved så opnår jeg en kursgevinst på 50.000 kroner. Og hvis vi nu for eksempel siger, at jeg tager et lån, køber en obligation til 1.050.000 kroner til en kurs på 105, så opnår jeg så et kurstab på 50.000 kroner. Yep. Ved realkreditobligationer så er det sådan, at vi har en obligationskøber, som giver nogle penge til pengeinstituttet, og så får han så nogle obligationer tilbage. Derefter så pengeinstituttet de giver pengene til boligejerne, som så giver obligationer til pengeinstituttet. Og boligejerne de får obligationer af realkreditinstituttet, og så derimod skal de betale renter og afdrag tilbage til realkreditinstituttet. Og derefter så betaler realkreditinstituttet renter og tilbagebetaling op til obligationsgiverne igen. Og det er sådan, at cyklusen den er for et realkreditobligation. Hvad kunne I derude godt tænke jer et hus som det her? Eller måske bliver det lidt for småt, så kom med, så kan vi finde noget større. Måske er lige netop det her hus til dit behov. Eller mangler der en pool. Kom med, så ser vi på noget med en pool. Jamen så, hvad med det her hus? Det synes jeg jo, der er rigtig lækkert. Der er både pool, og så er det rigtig moderne. Det er faktisk også mit hus. Men nu skal I lige pakke drømmene ned, for I skal huske på, at man højst kan tage et lån på 3 gange ens årlige indkomst før skat. Så det er jo ikke alle, der tjener lige så mange knaster, kan få sådan et hus her, ligesom jeg har. Ja, nu har jeg desværre ikke mere tid. Jeg skal tilbage på arbejde, så vi ses en anden gang.